Haven't we done this before? I have no record of a previous encounter. We have met. I am sure of it. Round one. Fight. Dette er en forestilling til Mortal Kombat 11's historie. Så spoiler advarsel til, hvordan historien endte. Og når jeg så også et advarsel for, Mortal Kombat er jo sindssygt voldeligt, som det plejer at være. Jeg tror, det er første gang, at Mortal Kombat har fået en historieudvidelse, så det var lidt overraskende. Den tager vi kig på. Plus, jeg vil vise alle de nye karakterer, der er udgivet, og give min personlige mening om dem. Our work is finished, Liu Kang. Som jeg nævnte i min oprindelige Mortal Kombat 11-anmeldelse, var der en ret overraskende slutning, hvor Liu Kang har taget Raidens rolle som beskytter af jorden, og vil nu genstarte tiden helt forfra. Men lige pludselig dukker troldmanden op og fortæller, at de ikke kan genstarte tiden uden Kronikas krone. Nå, hvad gør man så? Skal man sætte al sin tid til en, der er kendt for at snyde? Og ja, de går med Shang Tsungs plan. Og så kan du nok også forestille dig, at det ikke kommer til at gå som planlagt. Aftermaths historie er lidt en genfortælling af samme historie. De bringer ikke så meget nyt, men mere hvad nu en vis scenarie. Der er et par okay twist undervejs, men jeg savner noget nyt og frisk i historien. Der er endda en lille teaser til eventuelle nye Mortal Kombat, og det var fedt at se. Okay, her kommer de nye karakterer, du kan få adgang til, hvis du har Combat Pack og Aftermath. Vi starter ud med dem, du kan få i Combat Pack. Shang Tsung er en snu troldmand, der er god til at holde sine modstandere på afstand, og kan lave sig om til sine modstandere, for at bruge deres kræfter mod dem selv. Han er sjov at spille med, plus han har nok verdens fedeste auto, når man vinder en kamp. Shout out til Mortal Kombat-filmen. Nightwolf er nok min personlige favorit i Combat Pack. Han er god til at komme tæt på sin modstander og lave nogle brutale slag med sin økse. Nightwolf er forholdsvis nem at lære at lave komboer med. Joker er nok den, jeg mindst kan lide. Han har nogle sjove angreb med masser af flair og humor, men jeg har lidt svært ved at finde ud af, hvor han er stærkest. Hans angreb er lidt over det hele. Spawn er nok den gæstekarakter, fans har spurgt om i længst tid. Hans angreb er vildt godt lavet med fede detaljer. Spawn er god til at holde sin modstander på afstand og holde dem i luften, så det er svært ved at gøre noget. Han er dog lidt svær at lære ordentligt. The Terminator ser helt perfekt ud, men det er ikke Arnold, der lægger stemmen til. Så det lyder lidt som en dårlig parodi. My mission is to terminate the undead. Then back off. We're on the same side. How? You are also undead. Round one. Desværre er Terminator lidt skuffende at spille som. Det er som om, de har taget mange friheder at finde på hans angreb, så det ikke bliver særligt Terminator-agtigt. Og så har han nok verdens dårligste angreb, hvor inden han dør, kommer hans endoskelet frem, og han kan kun gøre få angreb. Fed idé, men det er ret ringe. Til sidst har vi Sindel med hendes slangehår og skrigeangreb. Hun er god til at bevæge sig rundt på banen og skaber forvirring til modstanderen. Det var i hvert fald nok hende, jeg var mest positiv overrasket over, da de tidligere Sindel-versioner ikke har været særlig fede at spille med. Okay, her har vi de tre karakterer, der er med i Aftermath-udvidelsen. Robocop er nok mest overraskende gæstekarakter, der er med. Hans spillestil er meget lig med Terminator, hvor han godt kan lide at komme tæt på og dele slag ud. Robocop er godt designet, med mange fede referencer til filmen. Sindel er den firearmede kriger, og nok den mest skuffende. Man tænker, hun vil være god til at kaste med sine modstandere, men hun har mange angreb for at holde dem væk. Hun bringer ikke så meget nyt til spillet. Fujin vender tilbage efter langtidspause, og min favorit i Aftermath. Mange stilfulde angreb, der ser lækker ud, når man udfører dem. Han kan godt være lidt svær at kontrollere, men Fujin er mega sej. Udover alt de nye indhold, som du betalt for, er der også kommet nye baner gratis til alle, der har Mortal Kombat 11.
friendships vender også tilbage, så det ikke altid ender super voldeligt. Det var meget fedt med en historieudvidelse. Men at fortælle den samme historie, bare lidt anderledes, bare lidt flad. Og så aften var også ret dyr for historie og tre nye karakterer. Vend i gang til hele pakken er på tilbud, så dig og dine venner kan tæve hinanden af dig en gang. Nightwolf. Shang Tsung. Nightwolf. Shang Tsung. Where are we?